Spejler os. Det er sådan en af mine kongstanker, og derfor siger jeg også, at verden er ikke som den er, men den er som vi er. Og det er også derfor, at det føles bimlende nogle gange at være et menneske i verden. Det er mange spejle. De er, der har prøvet at være inde i Tivolis spejlkabinet. Støjende affære, man bliver svimmel, man får kvalme, man mister lidt sig selv, hvad op, hvad ned. Og sådan er det også at være menneske. Er det ikke rigtigt nogle gange, så man sådan, hvor, hvem er jeg, og hvor er jeg, og hvad skete der? Så alt spejler os. Lige så snart vi har en blind vinkel, så vil vi skyde en del af os over i andre. Og det kører helt på automatik. Alt det, vi ikke kan tage 100% ejerskab for, alt det, vi ikke kan sådan, tage ansvar for, det vil vi skyde over i andre. Og så begynder vi at få nedsat bevidsthed. Vibrationen daler også lidt. Og vi begynder at rode en lille smule rundt. Og vi gør gerne det her sådan 20-30-40 gange på samme tid. Så på et område støjer vi med noget, som vi har lagt over i nogen, og på et andet og alt det her. Så det er derfor, før jeres bevidsthed blev sådan højnet, der kan I huske, hvor støjende det var. Altså, det var lidt ligesom at spille ludo uden at kende reglerne. Og man fandt sig selv i nogle situationer, man havde gentaget før, og man kunne sådan ane et mønster, men så alligevel ikke helt. Og nu er der kommet lidt mere bevidsthed på, og alligevel derfra så til at stoppe med det, justere på det, gøre noget andet, det er stadig svært. Og nogen nødder har I knækket, og andre er i gang med at knække, og nogen der er sådan, pas, jeg forstår ingenting, eller det her giver jeg op. Eller, altså jeg læste engang, at 80% af al vores støj handler om relationer. Jeg vil sige, det var 98 eller 100-agtigt, ikke? Hvis vi tager det ned til altså, relationen til os selv. Og problemet er, at de fleste af os har haft vildt dårlige rollemodeller. Altså også fordi vores celler husker 7 generationer tilbage, og der ligger meget i vores celler af ikke at vælge selv, og ikke at tage nærende valg, hvis man kan sige det sådan. Så I voksede så op med en mor og far, der havde hver deres traumepakke med relationer og alt, hvad det indebærer, og de fik så jer. Så der er meget, der så at sige er gået galt for jer. Det er meget opløftende. Vi har talt om den der form i ND, ikke? Nu giver vi jer lige lidt space i dag, så vi siger, at den er måske sådan her lidt dysfunktionel. Ikke? Det er ikke den der prik eller alt det andet, vi kan komme ud i. Og det, der så er spændende, det ved vi ikke, om det er, men det er jo egentlig spændende, det er, at den her form er jo som alt andet magnetisk og lige tiltrækker lige. Så det er sådan, den form, I har nu, er jo en kæmpe magnet for nogen og noget. Ikke? Og det vil sige, I kan se, hvis vi skulle lave sådan en, altså nu bliver det jo altid lidt, en helt rund cirkel, ikke? Så mangler den her person at indtage lidt land. Det vil sige, det er blinde vinkler, og det er der, hvor jeg sådan har givet slip på noget af min storhed. Forstår I, hvad jeg mener? Og det vil sige, når jeg så går ud i livet og ud i verden og bomber ind i mennesker, hvis de bomber ind her, så kender jeg det, jeg kan håndtere det, jeg kan lide det, det føles ok. Bomber de ind her, så ryger jeg i min bagage, i mit traume, og så begynder jeg at reagere. Jeg begynder sådan at... Der kan I mærke, der er en, der lige siger pip, pippenip, og så tænder I fuldkommen af. Det er egentlig fordi, de taler til det her sted i jer, og hele traumepakken tilbage til Køge, hvor nogen sagde noget, og noget andet gik galt, og de siger bare pip, pippenip, og I tænker, det er kraftedme med at være løgn. Det kender I godt, ikke? Så det er det fænomen, der ligesom er gældende. Derfor handler selvudviklingen om at blive hel. Det er smart, fordi så er man magnetisk til helhed, det vil sige andre mennesker, der også er hele, og ikke er ude på bevidst eller ubevidst at lave drama og køre øvre begrænsninger af og lave det der, min far er stærkere end din far-agtige. Giver det mening? Det, der så er spændende, det er, at når vi så indgår i alle de her relationer, og der er jo sindssygt mange af dem,
altså alle de her relationer, så kan det være, det kan være en proces, der handler om vækst, fælles vækst, eller det kan være en proces, der handler om fælles selvsabotage. Right? Så det vil sige, har vi modstand, så sørger vi jo for at finde nogen, der gider at lege selvsabotagespillet. Det spurgte I på, når I nu interesserer jer for vækst, så er det, at relationerne begynder at blive karakteriseret af at være vækstende og være helende. Right? Så der er vækst og selvsabotage, og I vælger desværre selv, hvor vi opererer henne. Så længe I kan konstatere, at I har gang i selvsabotage, så er I simpelthen modstand på at heale jeres dysfunktion. Det er det bedste, jeg kan sige til jer. Og så vil I, når en episode er færdig, så vil I tiltrække den samme episode. Måske med et nyt plot, hvis I er heldige. Ofte også med samme plot. Og så vil I køre det ind, til I ligesom får knækket koden og får forstået mønstret bag. Lige så snart vi healer noget, så indtager vi mere af den der cirkel og bliver mere hele. Og det vil sige, de mennesker, der før kunne smelte sammen med os, så to halve blev sådan et forsøg på at være hel. Når de ikke kan smelte sammen med os mere, så skal de enten falde fra eller også hele selv, så de kan stå stærkere i deres egen boble. Den smerte kender I rigtig godt, ikke? At hver gang I healer noget jer, så ændrer, det har jeg også fortalt jer, det der kaleidoskop sig. Og det er jo hele vejen rundt. Det er krop, det er bolig, det er økonomi, det er på én gang, og man tænker, kunne vi starte med krop, eller kunne vi... Nej, fordi det er kaleidoskopet. Så det, man kan jo ikke... Altså, det er jo sådan, et kaleidoskop er. Selvom vi vil ønske, at vi tager et screenshot, og så ridser vi herover, så starter vi, men det er ikke sådan, man kan. Så derfor, når I vækster, så skal alt i jeres liv forholde jer til det, og derfor vil relationerne støje, hvis jeg har afhængighed af det her selvsabotage. Halløj. Giver det mening? Ja.